Ya. Godt at se jer. Velkommen til. Kære venner. Jeg hedder Søren Andersen, og jeg er endt i Hobro i aften. Fordi at jeg har mødt et menneske, der hedder Erna, som står der og flagrer. Som kom op til mig efter en koncert med Jesper Binser og spurgte, om ikke jeg ville komme til Hobro og spille med min trio og holde en lille artist talk, som det hedder, på en time, hvor vi snakker lidt om det der liv som musiker og som guitarist, og hvad er den her musikbranche egentlig for noget, og så videre. Kan I holde til det? Yes. Skide godt. Har I fået en øl? Nej. Nej, godt. Det vil sige, at i løbet af den næste time, der skal vi have en øl, og vi skal snakke om guitar og om... Er nogen, der spiller guitar i det her rum? Ja, så de kan roligt snakke lidt guitar, kan jeg mærke. Og vi skal måske snakke lidt om mit projekt her, The Guilty Pleasure Trio, som er det her, I kan se, hvordan vi gør det, hvordan vi ikke gør det. Og så tænker jeg også bare, at vi skal sådan, det der hedder Q&A, alle mulige spørgsmål, I måtte have til mig. Det skal I bare, I skal bare give den gas. Og der er ingen spørgsmål, der er pinlige, fordi vi er jo en lille lukket kreds her, så vi kommer ikke op og slås. Det skal nok gå. Det skal nok gå. Men i og med, at jeg jo selvfølgelig har været professionel musiker i hele mit liv, så kunne det jo godt være, at jeg havde prøvet et eller andet, hvor I tænkte, så hvordan fanden er det at spille med Annelie? Er hun dum, eller er hun sød? Eller... Hvis I har sådan nogle spørgsmål, så skal I bare spørge. Og hvis der er guitarister, der vil vide, hvad for nogle strenge jeg spiller med, så skal I også bare spørge. Alt er fedt. Er det okay? Godt. Den korte introduktion er, at jeg hedder Søren Andersen og spiller guitar. Godt. Tak for i dag. Vi ses. Vel. Og det har jeg gjort, siden jeg var 8 år gammel, hvor jeg kom med i sådan et spejderorkester. Hang down your head, Tom Dooley. Hang down your head and cry as you. Og så tilbage til det. Og det blev til en elgitar, og det blev til et pedalboard og en amp, og så kom Van Halen, og så kom det der, og så var jeg bare solgt. Far, jeg vil ikke have en uddannelse, jeg vil være med i Whitesnake, eller Kiss, eller Thin Lizzy. Helt sikkert, sagde min far, så han er fra Mors, så den troede han ikke rigtig på. Min mor, hun var så lidt mere ligesom Erna, det er godt, min skat, det skal nok gå. Bare spil for helvede. Så jeg kommer sådan af en rationel far fra Mors, og så sådan en total glad hippie mor, der bare synes, det var bare fedt, det der spil for sig. Skål! Men så tog den ene drøm, tog jo den anden. Altså, det er ligesom, jeg kom med i byens coverband, og vi lærte at spille magi i luften, og jeg blev fan af Poul Halberg og Mikkel Nordsø, fordi de spillede jo i Sneakers og sådan noget, og opdagede Van Halen, og der var en, der hed Jimi Hendrix og noget, ikke? Og så tager det jo bare fat. Og på den anden side af Lillebælt, jeg kommer fra Fredericia, på den anden side af Lillebælt, der var der så en ung dame, der vandt Melodi Grand Prix med en sang, der hedder Hallo, Hallo. Lottie Duvanchet and the Winner Girls. Så de skulle jo så bruge en guitarist. Og på det tidspunkt, der er jeg 16 år gammel og bliver så spurgt, om jeg vil have den tur der. Nå. Hvad vil det sige? Det vil sige, Søren, at vi skal ud og spille en hel sommer. Jamen, hvad skal vi give for det? At du får penge for det, Søren. Hold kæft, mand. Så er jeg 16 år gammel og lige kommet ud af 10. klasse. Og så får jeg en turné med Lottie Duvanchet. Det var ikke helt Whitesnake, det kunne jeg godt mærke. Der var langt til Thin Lizzy fra Hello Hello. Jeg kunne godt mærke, at jeg var ikke rigtig kommet med i Iron Maiden endnu eller Kiss, men det... Der var flight cases og turbus og 2.000 kroner per job. Og det var der 60 af for en 16-årig dreng i 1990. 91. Så I kan nok forstå, at det satte sig bare fast. Altså, jeg kom hjem med 120.000 kroner, og min far, han var bare... En vild skat, du skal jo have en revisor. Så jeg fik en revisor og lærte at lave skatte
og han skaber selvindgivelse som 16-årig, og så har jeg aldrig set mig tilbage. Aldrig. For det er jo ligesom, så kan jeg godt se, nå, jamen, hvis jeg kan det her, hvor langt kan jeg tage den her? Altså, jeg vil gerne leve og spille guitar. Og det er noget af det, nu sidder der en ung, hun spiller guitar. Godt. Du skal aldrig se dig tilbage. Du skal aldrig nogensinde se dig tilbage. Du skal frem. Vi skal videre. Vi skal ikke hjem. Alt hvad du gerne vil, det kan du. Og det lærte jeg på den måde der, at hold da kæft, man. Hvis man kan det der, så kunne det være, at jeg skulle prøve at tage til København. Så tog jeg det over. Så mødte jeg Ivan Pedersen. 2 meter høje, syngende smør til Norden. Så blev jeg hans guitarist. Kom med ham på turné. Der var jeg så blevet lidt ældre. Men stille og roligt, så maste jeg mig bare igennem branchen. Lidt cover, undervise lidt i guitar, når nu ikke jeg havde nogen at spille med. Så begyndte jeg undervise lidt, fordi lige der, da jeg var 16, 17, 18, 19 år, det var der, hvor alt skulle være Metallica, Bon Jovi, Van Halen, Nirvana, altså alt var stadig der. Og det øvede jeg mig så meget i, at jeg kunne undervise i det. Og hvad kan man sige, en long story short, så er jeg jo i virkeligheden en iværksætter i dag. Jeg har CVR-nummer og lever af at skabe, spille og skrive musik. Og der er ikke nogen chef, der er ikke nogen, der sådan bestemmer, hvad jeg skal lave eller hvad jeg ikke skal lave, men det har været en fucking vild rejse. Fordi jeg kommer fra Fredericia, og der bor ingen fra Deep Purple i Fredericia, det kan vi simpelthen sige. Altså ingen. Og det gør der heller ikke i Hobro, har jeg lagt mærke til det. Der bor ingen fra Metallica i Hobro overhovedet. Men hvis man nu gerne vil derhen, hvis man gerne vil være med, hvor det sneer, så må man jo prøve at opsøge det. Og jeg tænkte bare, så kom jeg til København, og fik et sted at bo derovre. Det begyndte sådan at lukke lidt af fisk derovre. Jeg blev sådan mærke, nå for fanden, det er jo herovre på Halberg, han bor i Nordsø, og de der. Så ringede jeg til dem. Dag Poul hedder Søren. Ja. Fik jeg lidt undervisning af ham, og han introducerede mig til Jonas Krav. Vi spillede derhen at bo. Og Jonas han begyndte så lidt stille at anbefale mig rundt i branchen over, at ham Søren der, han har rene negle, han kommer til tiden, og han, du ved, der er jo nogle små regler i branchen her. Don't be late, be prepared, and don't be an asshole. Og det betyder på jysk, ikke kom for sent, du skal være forberedt, og så skal vi opføre os ordentligt, helt lavpraktisk. Opfører jeg ordentligt, hvis I har en drøm om at være i musikbranchen, for idioter, hvem er der nok af i min branche? Alle, der er med i aften i mit orkester og i lyd og baggear, det er rare, søde mennesker, jeg ved er nogle fede gutter. Så når vi er færdige med at spille i aften, så skal vi ikke slås. Vi skal ikke slås om damerne. Altså, det er nogle gode drenge, der opfører sig ordentligt. Forstår I, hvad jeg mener? Ja. For det er jo en lille familie, når man er på tur, ikke? Men det er sådan et lille hold, der tager afsted sammen, og det er klart, at det er jo bare, altså, det skal bare være hyggeligt. Og der har jeg bare lært på den gode måde. Opfører jeg jo bare ordentligt for mig. Jeg har aldrig taget stoffer. Jeg har aldrig interesseret mig. Jeg har aldrig haft god erfaring med folk, der tager stoffer. Jeg synes, det er enormt taberagtigt. Og det er ligesom, altså, nu turnerer jeg så med sådan nogen som Lisbeth Blinds og Sande og sådan nogen. Der er sgu ingen, der tager det pis. For hvis du begynder på det pis, så er du færdig. Så får du din egen fest og din egen verden. Men det der med at begå sig rundt i musikmiljøet, det klarer man i hvert fald ikke med stoffer i lommen. Det er min erfaring, det må jeg sige. Og husk nu, jeg snakker jo bare det øre af, så hvis der pludselig opstår et eller andet, så op med kone, så skal jeg nok svare på alt. Vi kan starte med lige at introducere trommeslæren i aften. Han hedder Alan Chikaya fra Pretty Maids. Hej! Jeg er meget stolt af, at Allan gider at tage med mig rundt her, fordi han er jo en verdensstjerne. Han har et navn i hele Europa og har spillet alle metalfestivaler hele vejen ned. Og så gider han godt spille med mig. Det synes jeg er helt tæt. Fuldstændig vanvittigt. Og så skete der jo lige en lille ting, vi skal have med, for da mit eventyr, sådan, jeg har måske været par 30, og en af grunden til, at jeg holder de her artist talks, før vi skal spille, det er fordi, hvis der nu sidder nogle unge eller midaldrende, som drømmer om at leve og spille musik, der er altså bare et par ting, jeg har lært på landevejen, som jeg skide gerne vil dele med jer. Og noget af det der med, det mest umulige, det kan faktisk ske. Altså det, man slet ikke havde forestillet sig. For jeg sad jo der i København, og nu havde jeg spillet med Ivan Pedersen, jeg havde spillet Pedal Steel og Banjo i Hush.
da de var upcoming, der sad jeg og spillede banjo med en bøllehat. Rimelig langt til Whitesnake fra at spille banjo i Hosho. Og jeg havde ligesom, jeg vil ikke sige, at jeg havde opgivet det, men jeg havde ligesom tænkt, at jeg kommer sgu nok ikke med i Kiss, så. Eller Deep Purple, det gør jeg sgu nok ikke. Så pludselig ringer der en kammerat, der hedder Uffe Kemps, som var produktudvikler på Tease Electronic, kan du huske ham, John? Og Uffe, han lavede lyd fra mit teenage band, der hedder King the Kangaroo. Jeg havde engang et band, der hedder. Er nogen, der kan huske det? Nej. Godt, I må gerne grine, fordi... Ja, ja, vi var ugens uundgåelige på P3 i 2001. Det er 20 år siden, og så blev vi kåret i Puls som det ringeste bandnavn ever. Og det er desværre sandt. Det er virkelig, virkelig et dårligt bandnavn. Det er det virkelig. Men ham, der lavede lyd for Kick the Kangaroo, han blev produktionschef på TC Electronic. Og TC Electronic, de laver sådan noget af det, jeg står og trykker på gulvet. Om jeg var interesseret i at være med til at produktudvikle sådan noget der. Ja, det kunne da være meget skægt. Nu bliver det en lang historie, men den er nødt til at have for at forstå, at den mest sindssyge omvej kan ende helt rigtigt. Ikke? Og vi udvikler sådan et pedalbord, der hedder G-System. Kan du huske den, Thomas? Jeg har selv haft den. Ja, det var fint bord. Det var dejligt. Det var en revolutionerende ny ting, synes vi selv, og den fungerede, og den solgte rigtig godt. Det var sådan, det endte med, at Gilmore havde den, og dem fra Alice in Chains havde den, og Steve Vai havde den. Det synes vi var meget sejt. Så blev jeg spurgt, om jeg ville tage rundt og demonstrere den i det, der hed Åge Jensen dengang, som så kom til at hedde Forsager, som i dag er lukket. Anyway, kørte rundt i en lille bil, fortalte om det her board, og den kan det, og den her den ikke kan det. Og det gik skide godt. Jeg fik penge for det, og bum. Så ringede Uffe, og så sagde han, Søren, det gik skide godt det der. Vil du med til Los Angeles og gøre det samme i januar måned? Altså, du mener 25 grader og palmetræer i januar. Jeg skal lige tænke over det. Ja. Så vi tog en snak om det, og så sagde Uffe, men det er jo på engelsk, Søren. Så ja, og på det tidspunkt, der havde jeg sådan noget julekalender engelsk. Det var lige der, vi lå, ikke? Jeg har ikke rigtig hørt efter i skolen. Jeg sad mere og tegnede Marshall Stacks og designede lys og scener. Så tog jeg til LA i januar med dagsløn og fly og hotel på noget, der hedder The Name. Ved I, hvad Name Show er? Det gør vi. Ja, det gør vi. Kæmpe, kæmpe gear messe. Ligesom når der er både messe i Herning, bare med gear. Altså 8 fodboldbaner fuld af grej. Trommer, blæsere, keyboards, alt muligt. Helt halvt kun med guitaranlæg. Prøv at forestille dig, hvordan de lyder inde i trummehallen der klokken 3 om eftermiddagen, når de står på bækken, at det er legendarisk, så grimt det lyder. Men inde i guitarhallen, der fik jeg så en scene. Den var sådan på størrelse med den her, hvor TC så havde lavet sådan noget setup. Her stod der en pige, der hedder Ida. Hende snakker vi om lige om lidt. Her stod jeg, og så stod der en amerikansk kvinde der hed Laura. Og så skulle vi demonstrere med 20 minutters interval gear. Og jeg går op torsdag kl. 10. Hello everyone, my name is Søren from Denmark. Og så gik jeg i gang på julekalender engelsk og fortælle om det her board. Og så har jeg lavet nogle backtracks, som jeg skulle spille til. Så gør jeg det, og jeg synes jo selv, det første ting gik jo meget godt, og jeg fik det sådan til at sidde godt i skabet og sådan. Og så da jeg var færdig, så kiggede jeg op lige ind i øjnene på Steve Lukather fra Toto. Fortsat på engelsk, så godt jeg kunne, og med den delay is a ping-pong and reverb actually has a spillover og bla bla. Så er vi færdige. Så går Steve op. Hey man, my name is Steve. Ja, det ved jeg godt. My name is Sir. Question. Og så ville han vide noget om den her G-System. Og inden jeg havde set mig om, så opdagede jeg i løbet af de name-dage der, at alle var der. Så alle. Det er sindssygt, når man står og spiller, og så Stevie Wonder, så står man sådan og lytter, mens man spiller. Det er bare en mærkelig fornemmelse, sådan når Yngve Malmsteen, han gik bare forbi. Han var pisse lige med mig, ikke? Men Eric Johnson var op, og I kind of like that pickup. Det er sådan en syg følelse at komme tæt på et eller andet, der lugtede lidt af. Ved Eagles-drengene var der, og Miles Kennedy fra Alterbridge kom gående og skulle hen og spørge om ting. Og så jeg løb jo ned i FedEx og fik lavet visitkort. Det her, det var i 2005. Network. Det er vi ikke så gode til i Danmark, det der. Fordi Leandeloven, den er jo ligesom lige derinde. Men jeg opdagede bare derovre, de ved jo ikke, hvad Leandeloven er. Det er bare ind i folk. Hey man,
My name is Will. Spændende. So what do you do? I play guitar for Ronnie James Dio. I play with TC Electronic, and I fik visitkortet. Så jeg skabte mig jo bare rundt på den der messe der, så godt jeg kunne, ikke? Og delte alle mulige visitkort ud til alle mulige mennesker og tænkte, det må jo være eller briste det her, ikke? Men kraftedme kommer der en fyr, som han er så dansk og siger, jeg hedder Niels, jeg har lige hørt på dansk, og jeg har lige hørt på spil. Det er skide godt, det må jeg høre. Tak. Prøv at høre, jeg booker bands i Europa heroverfra. Og nogle gange mangler vi guitarister. Er du interesseret i det? Ja, hvem arbejder du med? Jeg arbejder med Thin Lizzy og nogle af dem fra Deep Purple, og så laver jeg lidt for Mothers Finest, og jeg kunne bare mit visitkort, det sagde bare, altså, bang, ikke? Ring ind til min mor. Mor, jeg kom med i Kiss! Altså, jeg havde det næsten som om, jeg var der. Og så går der et år, og jeg tager med ham igen, og han kommer igen, ham der. Jeg har måske ikke gik til ham på et tidspunkt. Nå, okay, hvem er det? Han hedder Marco Mendoza. Og der havde jeg lige været på Vega, altså Whitesnake. Altså ham der? Ja! Hvem er på trommer? Det er Tommy Aldridge. Stop! Altså den originale Pat Travers trommeslager, der har spillet i Whitesnake og Thin Lizzy. Og Marco. Og så ham, spiderdrengen fra Fredericia. Kan I forestille jer, hvor sindssygt det var? Jeg er 31 år gammel, og jeg har aldrig drømt om, at det skulle ske. Aldrig! At sidde der på bagsædet sådan en bus med Tommy Aldridge. So Tommy, what kind of drumsticks do you use? Helt sådan fuldstændig bare smadret over at være med der. Og det, jeg vil bare ønske for alle, der spiller musik, at prøve at komme i øjenhøjde med sådan noget af der noget. Sådan noget, hvor man virkelig tænker, hold kæft mand. Fordi Tommy og jeg og Marco, vi spillede sådan en tur fra Yamaha Guitars i 10 spillesteder rundt i England. Og hver gang vi gik på, så gik jeg frem, og så startede vi, og så kiggede jeg. Det er ham fra Whitesnake, og det er ham fra... Og så ham fra Fredericia. Og jeg kunne bare mærke, at vi var altså i samme båd, når vi var på scenen. Der var ikke noget med at stå og flove den, eller føle sig jysk, eller spiderdrengen, der kunne spille Tom Dool. Jeg var væk med det, altså. Og så bare fuld slæde frem, ikke? Og det lærte jeg af Marco. Mens man står og spiller, så kommer han hen. Yeah, baby. Yeah, yeah, baby. Hold op, jeg står lige og altså, den der amerikaner-mentalitet, det er vildt at prøve. Og nu synes jeg jo sådan set, at jeg var kommet ned i Whitesnake, hvis jeg skulle være helt ærlig. Det var et fucking trip. Og hvad det ikke har gjort for mig, at jeg sagde ja til at lave det der skide pedal rundt med TC Electronic, det er jo sindssygt, ikke? Så hvis I får nogle af de der... Hvis de der vinde blæser ind ad døren, hvor man sådan tænker, skal jeg det der? Er det... Prøv at give det et skud, for man kan aldrig vide, hvad det kan føre til. Og det er jo ikke kun i musikbranchen, det er faktisk det, man ikke kan lave, når man får meldt sig ind i den her strikkeklub. Så viser det sig egentlig en af de andre strikkere, at jamen, jeg samler også på guitar. Nå, fedt, altså så har man noget der, ikke? For ham der pitchede mig til Marco. Marco pitchede mig til Yamaha Guitars. Så blev jeg sponsor af Yamaha, som pitchede mig til Glenn Hughes fra Deep Purple. Og kraftedme, om jeg ikke i 2009 blev ringet op. We heard about your song. You can play guitar, is that correct? Du var så hans manager, han er engelsk. Yes, I can. All right. Let's start out with 3 shows. We saw you on YouTube. It sounds good. Fløj jeg til Moskva og alle steder, spillede et set med Glenn Hughes i en kæmpe stor privat fest af en eller anden rig russers søn, der skulle giftes. Og fik så Bonieros i lommen, og pum. Ah, så er det der. Og det er så 13 år siden. Og det blev jo til en plade med Glenn og 30 turnéer, hvis ikke 40. Jeg har været hele verden rundt med ham. Ved I, hvem Glenn Hughes er? En af sangerne fra Deep Purple, det bliver næsten ikke vildere. Altså, han har 4 oktaver og synger sindssygt. Ham har jeg spillet Vakken med, og Copenhagen, og Sweden Rock, og Skøgsrykket, og alle de der festivaler, jeg bare lå dondom, og jeg er vildt stor, vil jeg gerne spille dem. Hvor vildt er det? Den havde jeg sgu ikke set komme, altså det var et eventyr, der heldigvis ikke er slut. Og det blev jo bare til mit... Den platform, den newsgamer, den har givet mig alt det, jeg i dag lever af. Altså det er jo bare for sindssygt. Jeg havde fandme ikke set komme, da jeg sad hjemme i Fredericia og prøvede at lære at spille Storm of the Water, at jeg en eller anden dag ville spille den
med en af de originale medlemmer. Se. Nu har jeg så lavet det her Guilty Pleasures-projekt, som er en instrumental guitarplade, og det er den tur, jeg er ved at gøre færdig nu. Vi startede i 19, men så kom der en lille forkølelse og ødelagde det hele. Så de shows, vi spiller i år, det er ligesom det sidste af den tur, der skulle have været 2019 fuld skrald. Og jeg tænkte, kommer I op? For det første. Ja. Kæft, hvis I sagde nej, det gør det ikke. Det havde været noget pis, ikke? Men jeg tænkte, om ikke I ville smughøre et nummer. Har I lyst til det? Ja. Nå, så skal vi høre Alan Chikaya for Pretty Mates. Ja. Og så har vi min barndomsven og Grammy Award winner, Michael Gaskov fra Superfars. Så tænker jeg, nu spiller vi lige et nummer. Og kunne det være interessant at høre, vi kan mærke, at der er nogle musikere herinde, hvordan vi sådan har lavet det, altså vores monitorsystem og lyd og sådan de der lidt nørdede ting med, hvordan fanden fik det. Okay, nu slader jeg, som det er. Det her setup. Allan har det lille tromsæt med i dag. Prøv at se, hvor stort det er. Det er det lille sæt, det der. Kæft, Allan, du må have det vildt, altså. Men det samme udstyr, det samme personale har vi med, når vi spiller Copenhagen. Der kommer 35.000 mennesker. Men det er det samme gear, vi har haft med på alle shows, og man kan spille alle gigs, vi har haft, der har det her lille system reddet os. Det kan jeg fortælle om bagefter, når vi har spillet lidt. Nu tager den her væk, fordi nu skal jeg spille guitar.
Man kan jo sige, at det hele starter jo med, at der er et fedt venue, hvor der hænger noget fedt udstyr med nogle fede lamper on scene. Godt, check. Så har vi John på lyd. Så skal I klappe nu. Og det, som, og det som John sidder med, det er et mix, vi har forlavet. Det vil sige, der har været lydfolk med i øvelokalet, sådan at når vi kommer ned til Erna, som er ved at gøre klar, og der skal øl op og noget, så skal vi ikke bruge 3 timer på at lave lyd. Det er fuldstændig vanvittigt, at det var sådan en gang, at man store trum, du ved, 10 minutter senere, knald, lille trum, 10 minutter senere, det var en time om trommerne, ikke? Bas. 3 timer senere, altså det går bare ikke mere. Det er fordi, vi er gået ind i den digitale tidsalder, sagde morfar heroppe. Men det er altså det, der er sket, ikke? Så jo, Johns mix, det er lavet hjemmefra, så nusser han det til, alt efter hvor meget troldtægt, der nu hænger i loftet, og hvad for noget guld der er, og hvor mange mennesker, der kommer, og højt i råb, og alt sådan noget pis, ikke? Og så får han her så rent et materiale at arbejde med, så har vi ingen monitors på scenen, hvis I kan mærke til det. Der plejer at være sådan nogle monitors her, ikke? Hvor man i 80'erne kunne sætte foden op, og så men de er så væk nu. Vi har det her. Det hedder In-Ears. Det vil sige, at vi har alle tre vores helt eget mix i ørerne, som også er lavet i øvelokalet. Jeg kan høre hver eneste fejl, Allan laver, og han kan høre hver eneste fejl, jeg laver, fordi det er helt klart. Det er ligesom at sidde og høre en plade, man selv spiller på. Giver det mening? Og det, der står så et skab om bagved Allan, hvor alt det pis, det sidder. Som jo er trådløse sender og stageboxen med kabler, og der sidder en antenne der, som så sender ud til os, så det ikke fucker op. Og John har også en mikrofon dernede, som han kan trykke på, så kan han sige, sørg dit pishul står åben. Nå. På den måde, så kan man nogle ting med det der inde i os, som er ret fedt. Og prøv at lægge mærke til det næste gang, I er på festival, at der er næsten ingen tilbage, der står med det der gamle system med monitors. Det er jo bare inde i os det hele, og det er altså fucking fedt. Du har et spørgsmål. Ja, det er lidt i en anden retning. Skyld. Når du så er på tur med et større navn. Ja. Som sideman. Ja. Og du har en solo eller 10. Ja. Hvad så? Hvor meget af det har du planlagt hjemmefra, og hvor meget af det føler du på stedet? Jeg synes, at hvis man for eksempel spiller med Jesper Binser, og alle de sange, vi spiller, har jeg selv været med til at indspille. Så spiller jeg mine soloer. Det vil sige, jeg spiller egentlig det, der er på pladen, for det synes jeg hører sig til. Så kan der være en Sanne tur, hvor hun siger, det nummer, Søren, det slutter med, at du bare laver en David Gilmour, bare giv os. Så forbereder jeg kun tonarten. Så ved jeg, okay, det er H-mål. Og så spiller jeg indtil de kommer og siger, stop. Nu. Det er når Sande kommer ud og lægger armen om mig, og hun begynder at optage mig i bæltet, så kom. Okay, så ved jeg, hvor hun skal have. Der improviserer jeg bare fuldstændig. Og så kan det også være sådan, for eksempel når jeg spiller med Glenn Hughes, og vi spiller Highway Star, for eksempel, så spiller man altså en rigtig solo. Kan I følge mig det? Altså, der skal jeg ikke stå og, det er jo det. Altså, det skal ligesom, det skal være en rigtig solo. Så ja, det er faktisk meget sådan selektivt, ja. At det hedder det ikke. Altså, jeg beslutter det fra solo til solo, at den her, det er en impro, og den her, det er altså den rigtige. Og så kan der også være nogle tryghedsting i, at jeg ved, hvis jeg lige gør det der, lige der, hver gang, så plejer det at virke. Og så skal man lige kunne holde ud, at hold kæft, jeg spiller nøjagtigt den samme solo som i går. Men det var altså nogle andre publikum, der var i går, så det må jeg leve med. For publikum, de kan jo bare godt lide, det lyder fedt, og jeg gør det godt. Så det er sådan lidt forskelligt. Ja. Når du laver musik, hvordan vil det se ud, hvad er det, du kan spille live i forhold til at spille mixen? Ja, du mener, når man indspiller noget? Ja, når du laver et nummer, hvordan ja. Det er det, du får til at spille live, hvor mange mennesker der kan se, og hvor meget information, du kan lave derude, så har jeg et lille mix, så det kan være så langt, hvor meget du kan improvisere henover. Altså, med trioen her, der er det faktisk aftalt spil fra start til slut. Alt, hvad vi spiller i dag, det spiller vi også næste gang. Fordi soloerne er jo skrevet i studiet og indspillet, og jeg har jo en krig med at lære, hvad fanden det egentlig var, jeg indspillede.
Fordi det foregik jo nogle gange kl. 3 om natten, mens jeg bare sad og havde det fedt, og så næste morgen, så hold kæft, det tænkte jeg, det er det fede. Ja, det er flot, Søren. Hvordan fanden gjorde du det? Altså, det kan godt være lidt en udfordring, men lige med trioen her, der er ligesom, vi har en måde at gøre det på. Så kan vi være bedre til det dagen efter eller dagen før. Så der er alt sgu bare locked fuldstændig. Og når jeg indspiller sange eller skriver sange, så synes jeg lidt, at jeg er i sangens tjeneste. At hvis jeg har Mike Tramp i studiet, som kommer med It's a dead end right, så vil jeg godt høre, at det er Tom Petty. Det er sådan noget der. Party it up og ding. Hvis jeg begynder at tabbe, og så kan du se ham. Så er han der med det samme, ikke? Så for helvede, hold op med det der, mand. Så får jeg skæld ud. Så der ved jeg ligesom godt bare. Prøv sådan at adapte og være i sangens tjeneste altid. Hvad vil sangen have? Hvad er det, der er godt her? Kan I det mene? Var det svar på dit spørgsmål? Ja, og jeg tænker også på, altså når du har alle de spor, man vil bruge, når du laver et nummer, og tænker på, hvordan du laver det live, og så begrænser måske, hvad det er, du vil have i mixen. Det er et fedt spørgsmål, fordi I vil opdage, de er der virkelig hører efter i aften, at der kommer også lidt lyde ud af den der, som ingen spiller. Og det er fordi, vi spiller til tracks, og det er fordi, der ligger sådan nogle keyboard-effekter og sådan noget på pladen. Og der besluttede jeg bare, at det skal med live. Men jeg vil gerne holde det i trio-format, fordi hvis man først har en keyboardmand med, så fylder han, og så skal han have et sted at sove, og de er altid skøre hovedet keyboard-spillere. Så der tror jeg bare lige en beslutning af. Det tager vi ikke med. Så det sidder i den her lille røde boks, som Allan han har herovre. Det er vores backtracks. Men det er kun keyboards. Og så de guitarer, jeg ikke kan nå at spille, der tager jeg bare et valg og siger, jamen det er den her, der er vigtig. Den må I tænke jer til. Så på den måde, så vælger jeg bare i det. Og det er også en ting, jeg har lært af Vinter, ham der synger i D&D. Når man har lavet den plade der, ikke, og de har jo 6 lag guitar på D&D, og det kom jo også til med hans egen soloplade der, så siger han også, at det er pisse meget sjovt, bare du spiller den, der er vigtig, så kan folk godt gætte sig til de andre. Og det tog mig lige noget tid at æde det der med, jamen, det er da mærkeligt, men det er sådan, man gør. Det gør de andre voksne, så det er jeg også begyndt på. Ja? Når jeg spiller tilbage med Frederik, så tror du, at jeg har klik, og jeg har også klik. Har du også klik? Ja. Vi har alle sammen kigget, ja. Der er ikke sådan plads til, I sådan lige kan producere, hvis du kommer deroppe. Lige med det band her, der er det altså... Det er altså tysk. Fuldstændig tysk. Jeg har aldrig lyst til sådan, hvor du lige føler på. Jo, og det gør jeg også med binser eller med elektrogitars eller hvad fanden. Altså, der er rigtig meget sådan noget. Men lige med det her projekt, der er det dejligt, at det er tysk. Altså, det kan jeg egentlig godt lide. Ja. Ja. Men når du så improviserer på de andre jobs? Ja. Hvad er din tilgang så der? Altså, hvor bevidst er du omkring... Før der sagde du om, så vidste du, at så var det H-mål, og så spillede du det. Hvor bevidst er du omkring akkordskift og den teori, der er i, når du improviserer? Det er et dejligt spørgsmål, fordi jeg er ikke... Altså, jeg kan ikke noder på første. Overhovedet. Men jeg forstår alt i akkordopbygningen, og forstår alt i fireklange og treklange, og jeg forstår kvindcirklen, hvis det siger det nok, og spiller konstant efter kvindcirklen. Jeg bruger hele tiden det system der, at nu er det dorisk i A, men så er det jo egentlig bare en F-dur. Så teorien den hamrer afsted, samtidig med at jeg improviserer herover. Og så snakker de sammen med nogle ledninger under soloen, som jeg selv synes er imponerende, fordi det er ikke noget, jeg gør. Men jeg er nødt til at være bevidst om, at hvis det siger A-mol, A-mol, og så skal på D, er det så en dur eller en mol? Hvis ikke jeg ved det, så lyder det jo af helvede til. Og der er det klart, at hvis det er en dur, så spiller vi durisk. Hvis det er en mol, så spiller vi almindelig A-mol. Sådan nogle ting galopperer ind i hovedet på mig hele tiden. Så du tænker også meget sådan, at du prøver at ramme akkordtonerne? Hele tiden, ja. Og hvis du spørger Mikael Vandborg, så aner han overhovedet ikke, hvad jeg snakker om. Altså, han fatter intet. Intet. Han kan kun spille blues, og det gør han så pissegodt. Og han får det til at lyde rigtigt. Vi opdager ikke, at han rent faktisk ikke aner, hvad der foregår. Det gør han. Han har bare sit take på det, og det lyder jo guddommeligt, når han spiller, men han tænker ikke over noget som helst. Ja? Jeg
det var, jeg ser det lidt som sådan en oldschool film, der var så 80, og det er stor vej, så der er der for til, og jeg så det postet noget med det, det er fordi, jeg tager det gear med, der passer til det gig, jeg har. Altså, der er ikke noget... Jeg har ikke nogen fine fornemmelser med, hvad der er digitalt, og hvad der er rør, og hvad der er... Det, der passer til det gig, vi har, det tager jeg med. Jeg kan huske, at jeg var 16 år gammel, der lavede Boss en, der hedder ME5. Kan du huske den, Thomas? Ja. Det var den første digital pedal, og det, der var der allerede krig i Fredericia, ikke? Hvis man havde den, så var man fandme bare en idiot, ikke? Men jeg synes, det var mega fedt, man. Der var presets, og der var digitalt delay, der ikke støjede. Og... Så allerede som 16-årig havde jeg min første digitale dims, ikke? Så jeg har ingen fine fornemmelse med det der. Jeg tager det med, der skal med. Og med... Nu kan I ikke se det. Men om bag min kabinet, der står der sådan et køleskab. Fuld af håbløs forældet 80'er lort, ikke? Men det synes jeg er en del af det her. Altså, hvis det er en del af den her sound, at vi skal rulle det der kæmpe skab ind, når jeg skal spille. Og jeg kunne godt gøre det med en Helix på gulvet eller en Kemper. Det kunne jeg sagtens. Sagtens. Men det er ikke sjovt. Det er meget sjovere, når John kommer og skal kigge. Og nej, Søren, hvor er den pæne. Ja, er den ikke, John? Jo, det er den. Så har jeg trip over den. Og Allan, du synes, det lyder godt. Ja. Og når Allan, han spiller Pretty Maze, siger, det lyder godt, så lyder det godt. Men jeg har sgu ingen... Jeg vælger det. Det er det, jeg synes, der er sådan en mærkelig trailer. Og brøler løs. Ja. Ja, det tror jeg faktisk, det er. Jeg tror, det er for min egen skyld. Og så bilder jeg mig ind, at jeg lægger mere i det. Jo. Men omvendt så respekterer jeg også, at når jeg bliver bedt om at spille 30 sekunder solo i Royal Arena foran kronprinsen, at jeg er så en lille prik i løbet af den dag der. Det tager 30 sekunder ud på ham. Der har jeg altså bare lige en Helix med til front. Der kommer jeg ikke slippe med det der, jeg siger. Make room for Mr. Anderson, du ved. Så kan Tim stå med hans Marshalls og kopper med hans. Jeg skal bare lige have to XLR-kabler, så går det nok, ikke? Dejligt! Jamen, så har vi nået at tale om gear, og vi har nået at svine Mikael Vandborg til. Vi har nået at tale om en lille smule røverhistorier ud fra landevejen. Dem kommer der altså flere af i aften, kan I klare det? De kan altså ikke undgås, fordi det der er en lille ting med den plade her, der er jo ingen, der synger på den. Så alle pladerne, alle sangene har jo en titel. Det vil sige, der er en lille åndssvag historie til hver sang, den får I aften, det lover jeg. Du spørger med. Ja. Prøv lige at fortælle om vinklingen på dine højtalere. Det fortalte du om, kan jeg huske, jeg så på nettet en gang. Ja. Hvor er den der oplevelse, man får som... publikum? Ja. Ja. Det var et lidt nørdet standtip til jer, der spiller guitar, som har to speakers. Og jeg har fået det af Joe Bonamassa. Altså, fik lige en snak med Joe, ikke? Om gearen. Hvad så, Joe? Hvad gør du? Han har fundet ud af, at det er fordi Joe Bonamassa, han spiller altså rigtig højt på sit baggear. John siger, at jeg spiller moderat højt, ikke? Det er ikke lavt, men det er heller ikke sådan. Altså, Joe Bonamassa, han spiller for, fordi han synes, at den skal derop og koge, før det gør rigtigt det. Men han har så fundet ud af, at hvis han vinkler det ene kabinet en lille smule, så faser det der top sig selv ud herud. Så de første rækker, de ikke får den der... Hvad siger du til den, John? Det giver jo faktisk mening, ikke? Så de der 6 meter ude, der rammer de hinanden, så den der helt hårde tandlægebord, ikke? Den er ligesom faset ud. Jeg har prøvet nogle gange, når jeg spiller med vinser, at jeg lægger min caps ned på sådan et stativ, 45 grader. Det er sgu også meget fedt. Det er fedt for John, fordi så får han ikke det der lige i masken, og det gør I heller ikke. I får det fra PA'et, så det lyder mere samlet. Det kan også være fedt. Jeg bruger sindssygt meget tid på det, altså, når vi er i øvelokalet, så vil jeg gerne have, at Mikaels level matcher ham der fra Pretty Maids, og jeg skal gerne matche det, så der må ikke være ubalance i volumen heroppe. Og hvis der er det, så kommer John også, og så siger han, søks, så må jeg lige lidt ned, hvis jeg bliver for høj.
Fedt. Jamen altså, det synes jeg faktisk var ufattelig hyggeligt. Lige også sidste spørgsmål. Ja. Der er enige, altså, har det gør også, at I er meget mere... Altså, I er altid lige... Så godt, så jamen, jeg mener, I er sådan timingsmæssigt, er I altid ens. Jeg kan sige dig, at vi startede i øvelokalet i 19 på Monitors med det musik her. Det var, jeg tænkte, okay, det kommer jeg ikke igennem det her. Den her tur, det klarer jeg ikke. Og så kom ham, der lavede vores mix på den tur, Sylvester, og så sagde han, jeg tror lige sådan et inde i banen. Har du nogensinde set Thin Lizzy med inde i jeres din fucking idiot? Men han havde jo ret, for da vi fik inde i jeres bog, så kunne vi jo bare pludselig time og det der overskud, man kan læne sig lidt tilbage, og det hele begynder bare at ligge lidt bedre. Jeg tror ikke, vi havde klaret noget lige mere. Tror du det? Nej. Du skal se, når Pretty Mates de prøver ind her første gang. Det er også bare de der to gamle handelefanter der. Fy for helvede, står Hammer. Det lyder helvede til manden op. Jeg kan jo kraftigt høre mig selv nu. Au for helvede. Hvor mange gange har jeg fået lov til at spille den her fantastiske Hilsen-Stadsen-koncert, hvor folk må slå op og myre og sådan noget? Jamen det er sjovt at spørge, fordi den, vi har jo spillet den under corona. Så det er først sådan, der kom noget sidste år, ikke? Og jeg glæder mig som en lille tyk pige i aften til, at I skal stå op og kaste med mig og have det helt vildt. Jeg tror nok, I må stå op i aften. Skal vi ikke on that note sige tusind tak for god ro og orden, og så ses vi klokken 20.